Det er man er til. Godt. Nå, fedt mand. Hej. Ja. Jeg fik lige lov til at låne sådan en fucking videokamera, fordi jeg vil bare sige, at jeg har flere beskeder og sådan noget, jeg fucking gerne vil svare, mand, og jeg har været fucking så mange af jer, mand. Men man må give lige fucking stykker her til morges, mand. Det var bare, jeg prøvede på at redde Michelle og sådan noget lort, ikke? Og så ser jeg bare Florinda ryge lige fucking fjæsket på hende, mand. Og så styrter jeg afsted. Så kommer jeg til at vælte min te, så var den fucking over min mobil, mand. Jeg havde den liggende sådan lige her på mit lov, mand. Og så røg den ned. Og så er der så kommer tilbage, og sådan noget, der er grød over det hele, ikke? Kommer tilbage. Og den er fucking gået i stykker. Så jeg ved ikke, om den kommer til at virke. Lige nu er den bare helt sort og sådan noget. Når man kigger på den, så er det bare sådan en sort skærm. Jeg vil bare sige undskyld, hvis jeg ikke lige får svaret tilbage. Jeg håber fucking virkelig meget, at den fucking kommer til at virke. Og hvis ikke, så har jeg i hvert fald prøvet på at lægge den her video ud for at sige, altså virkelig ikke, fordi jeg ikke vil svare. Der er to, jeg mangler at svare. Jeg har svaret af andre. Så er det bare fordi, den er gået større. Jeg har ikke lige penge til at købe den ny og sådan noget. Ja. Det var det. Ja. Men når jeg også var at sige til min kusister dag, I var fucking dejlige. Ja. Det var de andre også. De fleste af dem i hvert fald. Ja. Okay. Nej.